Ja, i morgen kl. 11.30, der stiller statsminister Lars Løkke Rasmussen op til pressemøde. Et møde, som forventes at blive præget af den krise, som regeringschefen øjensynligt er i. God aften. Lars Løkke, vi giver en hjælpende hånd til Lars Løkke. Du forstår herfra. Lars Løkke, vi knytter stærke bånd for vores lykke. Det er den danske drøm. Hvor meget er der røget for? Hvor meget er der gået casino for? Hvor meget er der gået på diskotek for? Hvor meget er der røget for? Hvor meget er der gået casino for? Hvor meget er der gået på diskotek for? En ny meningsmåling viser, at 68% af vælgerne har mistet troen på, at han kan genvinde regeringsmagten ved næste valg. I ser en plager, I hater på ham. Men tror I ikke selv, I vil gøre det samme? Jeg skal ikke betale noget tilbage. Hvad tror I selv, ha? Nej. De beskylder dig for, at vi ikke har lavet andet end at gå på diskotek. Men alle gør det lille disco. Ja. Det er rigtig sjovt. Ja, alle gør det lille diskotek. Det plejer at være rigtig, rigtig sjovt. Lars Løkke, vi giver en hjælpende hånd til Lars Løkke. Du forstår herfra. Lars Løkke, vi knytter stærke bånd for vores lykke. Det er den danske drøm. Hvor meget er der røget for? Hvor meget er der gået casino for? Hvor meget er der gået på diskotek for? Hvor meget er der røget for? Hvor meget er der gået casino for? Hvor meget er der gået på diskotek for? Vi snakker om, han går på disco. Det er ikke professionelt. Og i driller ham. Jeg synes, det er noget magtværk. Siger han er dårlig til minister. Det kunne se værre ud. Så derfor får han den her sang. Vi snakker om, han drikker fadøl. Var det great? Men hvad rager det egentlig, ja? For det, I siger, er ikke professionelt. Det er ikke professionelt. Så kan I ikke bare lade være. Jeg har fuld tillid til Lars Løkke Rasmussen. Jeg har gode vibrationer, altså. Lars Løkke, vi giver en hjælpende hånd til Lars Løkke. Du forstår herfra. Lars Løkke, vi knytter stærke bånd for vores lykke. Det er den danske drøm. Hvor meget er der røget for? Hvor meget er der gået casino for? Hvor meget er der gået på diskotek for? Hvor meget er der røget for? Hvor meget er der gået casino for? Hvor meget er der gået på diskotek for? 10.000 kroner til tobak. 10.000 kroner til casino. 10.000 kroner til diskoteker. 10.000 kroner til tobak. 100% til casino. 10.000 kroner til diskoteker. Der er et problem. Jo, men det er jo fordi, alt hvad I siger er jo sådan set næsten forkert. 100%.